I denne her PowerPoint vil vi kigge på 80'ernes lyrik og lidt hvordan den adskiller sig fra den foregående lyrik, og det vil vi gøre ved at se på bestemte nøglebegreber, som kommer igennem, som kommer frem i 80'erne, og også lidt på hvilken genre der er. Derefter vil vi kigge lidt på Søren Ulrik Thomsen og Michael Strunge, som er ligesom to nøglepersoner for at forstå den her 80'er lyrik. Og til sidst vil vi kigge lidt på nogle af deres værker og ligesom hvordan de er. Og genren i 1980'erne er ligesom et opgør mod det dræbende jordnær, som der ligesom har domineret op til det, med den her knækprosa og det her lave niveau, som alle kunne være med til og alle kunne skrive. Det kan man ikke i 1980'erne, for der er man gået lidt mere tilbage til første fase modernismen, det heretiske digtere, hvor det var lidt abstrakt og det var svært at kode. Og så derudover taget noget påvirkning fra punkbevægelsen, som så ser verden i et noget mere lidt mere dystert, måske lidt dystopisk univers, hvor alting er dårligt, vi går mod dårligere tider, og så derudover det inddraget symbolismen. Og det gør, at hele den her genre, den bliver meget indforstået og hæver faktisk digteren op på et niveau, som vi har set tidligere med, at digteren er indviet, han ved mere end den generelle, og forsøger bare at hæve den mentale bevidsthed igennem hans værker og hjælpe dem, som der ikke har samme viden som ham. Og der oftest anvender man ligesom storbyen som en metafor for det her moderne menneskes sjæleliv, hvilket også måske udspringer for den her punkbevægelse, som der kommer meget centralt ind på byerne, som en reaktion mod hippierne og hippierne, som der er det der business drive mentalitet. Og et vigtigt nøglebegreber på den her periode, det er magisk realisme med, at man for eksempel har en realistisk by med, at vi har mennesker, og så pludselig kommer der noget udefra, noget urealistisk, noget magisk, der kommer ind og påvirker det her, som så giver en metafor for, som man kan arbejde tolk ud på. Og derudover så kommer det også mærkeligt og ekstremt med, at vi bliver sat op på to pedestaler, men vi har nogle meget store udsagnsord, og vi ser nogle meget klare skel omkring de her tekster, som der er skrevet i jeget med, at vi har en jeg-person, der dominerer og fører læseren igennem digtet, og hvad der ser indstillinger og holdninger og ligesom omgivelser, hvad der ser. Og så bliver det præget af det her chaos, no future med, at punkbevægelsen, som jo bidrager med, at verden er på vej væk, og vi er tilbage i første fase modernisme med, at alting er dårligt, og der er ikke nogen fremtid, og der er kaos rundt omkring, som der så gør, at ligesom døden får en central rolle i den her litteratur med, at det er et fast holdepunkt. Alle kommer til at dø. Det bliver oftest indarbejdet i de her tekster. Ja, Michael Strunge, han er så en af 80'ernes store nøglepersoner. Ligesom andre digtere i 80'erne, så følger han de her nøglebegreber med, at han også skriver om byen og det der ekstreme og det fremmedgjorte, og ligesom det lidt mere ophøjede status som digter, den træder også ret tydeligt frem i personen Michael Strunge. I 84, der var han med i et diskussionsprogram, Bazar, som ligesom har været med til at give et tydeligt præg af, hvordan han er, hvor i han snakker med Lola Beidel, som var med i den her forrige generation med knækprosa. Og til det, der træder hans ophøjede rolle tydeligt frem, og han siger direkte, at det du skriver, det er ligegyldigt, det er dumt, der er ikke noget at gøre ved det. Hvorimod han synes, at hans eget, det er godt, det er intellektuelt, det er tungt, det er noget, der kræver, at man sætter sig ned og giver sig tid til at forstå, hvad det er, han skriver. Og han siger også, at det er så et citat fra den her Bazar: vi lever i et land med verdens højeste selvmordsprocent og verdens laveste børnefødselstal og verdens bedste digtere, men alligevel befinder de fleste danskere sig på et kulturelt stadium, hvor de nærmest er analfabeter, mens danskere de ikke kender deres digtere og dermed ikke kender sig selv, deres sjæl. Og det her citat, det afspejler jo også hele Strunges væremåde med den ophøjede digter, og teksterne skal være noget, man skal give sig tid til at forstå, og det samfundsorienterede, som vi også har set fra tidligere perioder. Så er der Søren Ulrik Thomsen, som også er en digter fra 80'ernes lyrik, og han skriver også
jeg-retorik, og ligesom en del af de vigtige nøgleord, så skriver han også i byen. Han skriver også om byen med city slang, og ja, han er egentlig også en af de store. Han skriver også metapoetisk, så på den måde følger han også rigtig godt med den her tidsalder som en af de store digtere. Så har vi valgt nogle vigtige værker for tidsperioden 1980'erne, hvor at vi igen tager fat i Søren Ulrik Thomsen og Michael Strunge. Søren Ulrik Thomsens forfatterskab er i nyere dansk litteratur, og det tager sin begyndelse i 80'ernes tidlige år med det her debut samling City Slang. Og det er derfor også en af 80'ernes nyklassikere. Digtsamlingen tager meget udgangspunkt i de her store byer, som f.eks. København og andre europæiske byer, og hvor det giver sådan en oplevelse af byens puls og den sanseoplevelse, man får ved at være der. Søren Ulrik Thomsens forfatterskab er præget af en intellektualitet og en poetisk praksis. Altså han har en tendens til at blande noget gammelt og noget nyt, hvor at man som læser både får de her traditioner, som den måde hans skrivestil er på, men også den her nye samtid. Derudover kan man drage lidt paralleller til Michael Strunge og Den hæslige by, som handler om et lyrisk jeg, som kritiserer den materialistiske og kapitalistiske holdning, der hersker i samfundet, hvor at den her barndomsdrømme og alle de her oplevelser, man får, er et oprør. Det har ikke rigtig nogen chance i den her by. Det var det. Yes.